I sidste episode blev jeg færdig med at tage gulerødder op af alle de her marker. Jeg fik også købt den her fabrik, og hvad end det her det er. Men jeg skal stadig have pløjet eller havet de her marker. Men som du kan se hernede i bunden, så står der needs plowing. Så der skal vi jo selvfølgelig bruge en plov. Men det er bedre at bruge subsoilers, fordi at de er billigere for hvor mange meter brede de er. Og sidste gang, der legede jeg den her. Men jeg tænker, at nu der har jeg tænkt mig at lege den her. Det koster $535. Så kører vi her subsoiler. Jeg synes virkelig, at herfra der er den skraldespand derovre, den ligner virkelig et spøgelse. Jeg har også glemt at sætte en frontvægt på. Jeg har også lige fundet en ny måde at kalibrere GPS'en på. Men nu har jeg fået subsoilet alle de fire marker. Så den skal vi bare lige ind og have returneret. Men så vil jeg også gerne lige have lejet den her stenopsamler til $2,652. Og så hælder jeg bare stenene op i den her vogn. Men der er ikke mere plads henne i vognen. Så jeg spænder lige den her af. Og så kører jeg ned og tanker den her. Vi skal nok også have den repareret, og så kan vi køre ned og sælge stenene. Men nu skal jeg også bruge hele 4.400 på at reparere den her traktor. Så skal vi se, hvad vi får. 320. Men det her, det var det sidste sten. Jeg har stadig en vogn stående dernede med nogle sten i. Men jeg tænker lige at køre hen og returnere den her stenopsamler. Men jeg tænker lige at sove en måned, fordi at så kan vi komme herhen, hvor vi kan så rødbeder og gulerød og pastinak. Men jeg tænker lige at køre ned, og så får jeg solgt noget gulerødsuppe og preserved food carrots. Ja, den væltede vel lidt. Ja. Så er det hele blevet stakket op på toget og klar til afgang. Så 239 for at leje toget. Jeg håber det bliver det værd. Det plejer det at gøre. Ja, det fik vi da nogen penge for det der. Så mangler jeg bare lige at få solgt resten. Men nu har jeg lige fået solgt noget mere. Og vi har stadig noget mere tilbage at sælge, så jeg tænker, vi kan betale det her lån. Sådan der. Og sådan der. Så er det blevet betalt. Og så har vi kun de her to lån tilbage. Men nu har jeg også fået solgt alt suppen, eller der er en palle lige dernede. Men den kommer jeg ikke til at sælge. Og jeg har også fået solgt alt vores konserverede gulerødder. Så det betyder jo, at der kun er én ting at gøre, og det er at sove. Jeg har også fået $35,858. Og se os lige her, alle de fede ting, der er til salg brugt, som jeg ikke har råd til. Og så er der også kun 2 måneder til, at jeg kan så root crops. Men inden priserne det her, de begynder at falde for meget, så tænker jeg, at jeg skal have solgt noget mere. Fordi det er altså også tid til, at vi kan så vores wood crops. Se lige det her, jeg har vist fået stakket lidt for meget i. Den og hvis jeg drejer for skarpt, så vælter den, og det har jeg prøvet 2 gange. Du kan lige se her, at det gik ikke så slemt det der. Men herhen, der skal den nok væltes. Men jeg har lige fået solgt det hele, så vi kan betale det her lån af. Sådan der. Next basic payment. Og så er vi 27.366 tilbage. Og jeg skylder kun 67.993. Så nu har jeg lige solgt igen, og jeg har 85.221. Og det er nok til, at jeg kan betale det her lån tilbage.
sådan der, så er alle vores lån blevet betalt tilbage, og jeg har 17.228. Der er et guldæbel lige der. Jeg vidste bare, der var et guldæbel herinde et sted. Og nu har jeg også fået solgt alt suppen, og alt den tilberedte gulerødder, eller hvad end du vil kalde det her. Men det betyder også, at jeg skal have sået de fire marker her. Men de skal først witches med sådan en her witcher. Og jeg har ikke sådan en witcher her. De andre par gange har jeg bare lejet den. Men jeg tænker, at jeg skal købe den nu. Til 28.000.